Jeg har også lavet det meste af... Og Markus, du ved godt, du skal give halvdelen til skat. Man skal... Jo, man skal give halvdelen det, man tjener til skat. Hvor tjener man? Og det er også... Jo, Jens, du kræver skat ind. Nej, godt. Jo, du gør. Ja. Okay, så kræver jeg skat ind af dig. Så kræver jeg skat. Vi er jo ikke engang gået i gang. Du kan ikke kræve penge for mig. Man har heller ikke nogen penge. Jo, men det er jo fordi, når vi har bygget alt det her, Markus, går vi på survival. Nej, godt. Det sagde du, vi gjorde, Jens. Nej, jeg gjorde det. Nej, jo, du gjorde. Jeg sagde, at vi går i survival, når vi skulle kæmpe. Du sagde til mig, når vi har bygget bjerget. Hvor er spawningen? Nej, jeg gjorde det. Byg. Det har Kan jeg man sagt. sætte warps? Nej, det kan man ikke. Det her, det forvirrer mig. Det forvirrer også mig, men det ser mega flot ud. Skal du komme op? Jeg vil dø! Det er mig. Nu er det. Jeg gør lige min skærm større. Grædhul! I skal bare lige vide, at jeg har nogen... Jeg er jo ikke et hul, når du græder det. I kan se dernede, der er den. Det ser godt. Jeg er ikke et hul, som jeg græder. Jeg får ret ind i vandet. Nå, Det var et hul. Hvem er det, der flyver frem og tilbage lige foran mit hoved? det var Det er- min lillebror. Det er virkelig stressende. Det var med det. Slå nej, han er forsvundet. Cosmo, hvad er det? Slå nej, Cosmo. Der er han. Flyver som vinden. Men der er desværre ikke noget vind her, så... Så Markus, er dit tag færdigt nu? Tak. Hvad? Tak. Siger bare. Skal jeg nu gå i gang med kampen? Ikke lige nu, jeg er ikke klar. Hvor tjener man? Jeg er ved at lave dragt til mig. Hvorfor laver du ikke også traktor til dem? De jeg ikke gør. Det var et tjener. Hvordan er det nu, jeg gør Ikke færdig. min skærm, sådan at jeg zoomer længere ind? Ja, det ved jeg ikke. Jeg må jo undskylde de her to. Men Tekniske problemer. lev med det. Bare typisk. Lev med det. Lev med det derude. Det kan ikke det der noget. Og nok stadigvæk ikke blive færdig med sådan tid, fordi der er ret meget arbejde. Måske må vi færdig. Arbejde. Det kommer Der mangler jeg tænker, noget. at gøre det. Kent, hvad arbejder du med? Det er jo det er værd. Det er Du jo kan også lave dragt. Jeg vil Ja. lave dragt til hele min chest. det er bare ikke det, jeg vil have. Er du også det, du gør, Jens? Nej, fordi jeg tænker på andre. Sådan nogle random huller. Det er sådan, Den græder jeg et random hul. så hurtigt. Jeg kan reagere. Gutter, hvornår laver vi kamp? Det er seriøst. Bare sådan. Det kunne gå hurtigere, hvis du lavede en dræk til Cosmo. Du skal også have, at der kommer mere luft. Eller Lukas. Jeg skal lave sådan et lysfarver der. Nej, det er bedre lige at kalde mig Den Cosmo. her blev god. Mønch. Projektbeskrivelse i med vandtiltal saver Hey, Markus, kan du ikke snart blive klar, ikke, for noget? Hvad er det, du skal, Markus, egentlig? bygge et hus. Det vil også ligge på. Jeg hader de er så forvirrende huse. Man skal bygge dem og sælge dem. Ja, det ender med at sælge dit. Ikke for noget. Hvad? Intet. Hvad var det, jeg hørte? Jeg sagde intet. Du hørte 100% forkert. Hvad mere skulle min bukser have? Kommer måske ud. Fjernst. Har du mistet dine bukser? Nej, jeg laver et sæt til Markus. Jeg skal nok lige have patchet min texteffekt, fordi skyerne er mega mærkelige. Ja, Skyer? jeg har givet mig 1,4,6, 1,4,7 nu.
Det er bare bugfixes, der er værd. Det er godt, hvis man har et bare fedt. Det er tegn på, at det snart Det kommer. betyder, at det snart at du er færdig, at du vil finde ud af de fejl, jeg lavede. Dem I nok kan høre, det er... Der var i 1.4.7, der var bare bugfixes. Alligevel det er 1,4%. Det gør ingen forskel. Og ikke bare slangt. Det kan det arbejde. Bugget chest! Yeah! Nej! Jeg giver et Nej, nu er den ikke længere bugget. Jeg giver et arbejde med Er du færdig med vores rustning, Lukas? Hvad? Er du færdig med vores rustning? Ja, jeg har lagt det med i min. Du sætter egentlig stadig YouTube på. Hvad? Ja? Er der YouTube på? Altså, vi siger jo ikke noget til den. Nej, Nej. det behøver man altså heller ikke. Undskyld, men gør man ikke. Det var kæmpe til, at alle er døde. Men vi skal nok snart lave en stor kamp, så det her det bliver nok ikke så underholdende. Hvis du på en gang random på det. Der er godt død. Jens, hvorfor har du fået ting ind i mit sværd? Jeg har ikke noget ind på dit sværd. Og så tage. Så lad det sport. Har du lagt det ind i dit kiste? Er der en kiste til at svære? Markus? Ja. Og den anden, det er Jens Jakob, det er 4. Og ej, Jeg har alt for... hvorfor, Jens, kan du ikke lægge et plugin ind, hvor man kan skrive med farvet skrift? Hvad? Nej, det tror jeg. Det er ikke engang en bucket server. Nej, men du kan stadig lægge plugin ind. Nej, fordi plugins, det er noget til bucket. Hvorfor skriver I til? Plugins, man søger altså bare på tjener konstant. Lykke, hvorfor har du givet dem navn? Har jeg givet dem navn? Ja, de har alle sammen diamantstøvler. Nej, det er rigtigt. Så har jeg jo ikke givet dem et navn. Prøv at kigge i min chest, så der hedder de Diamond Chestplate. Jamen, det er jo bare fordi, jeg har det på dansk. Du har også givet den. What? Ja, hvordan fik jeg den tilbage? Til i med der monster. Jeg blev tjekket på deres FFS. Så. Hvor fik jeg lige pludselig en automat fra? Det var deres sidst, fordi at... Det er sådan mega så løg. fandens fucker... Altså, dem I kan høre i baggrunden, det har jeg måske sagt ikke rigtigt. Men dem I kan høre i baggrunden, det er nok, det er nogle venner. Så Fucking fedt. det er nok nogen fra min klasses storebrødre. De snakker faktisk. Og en ven. Det er ikke hjemme hos mig, det er hjemme hos Jens. Jeg er skyldig. Ja, de snakker om noget underligt. Jeg håber på, at I ikke kan høre det. Det kan de. Jeg så håber på, at de ikke lægger mærke til det. Jens, hvem lægger ikke mærke til det? Okay, der er faktisk. Jeg når til den underlige kiste, men der ikke er noget i det. Der er ikke noget i den underlige kiste. Det var gået bedre over til.
Jeg tror stadig godt, man kan få, jeg tror, hvad der er. Ikke. Måske til bøger. Magnus, jeg kommer op til den Okay, er I klar? Er I klar? Nej, ikke mig. Nej. Nej, heller ikke mig. Jeg er stadigvæk i gang med at lave tæt til din lillebror. Wow, Er det det har egentlig taget lang tid for dig, Jens, så. Nå, men jeg har også lavet det tæt til Markus. Alligevel. Jeg skal have en rystlav, en bokser og nogle sko. Ja, jeg er i gang med at lave det hele. Kender du blevet der? Og I skal bare lige vide, når det går i stykker, så er man sådan lidt død. Færdig derovre. Ja. Og det ved Lyk, selvom han dør, når... Ja, på et tidspunkt, Lyk, der var du i live med kun brystplade. Ja, så flygtede jeg, men så faldt jeg ned i et hul. Ja. Jeg mangler stadigvæk at lave et sværd til Cosmo. Lukas. Tror du, Sværd. nej, det var bare ikke færdig morgen. Okay, hvor starter vi henne? Jeg står bagved dig. Her i arenaen. Hvor mange er egentlig i arenaen lige nu? Er alle her? Okay. Hvad mere skal sværd have? Sharpness. TNT og Creeper og kom. Markus, hvad for et af sættene tog du, der var i din chest? Okay. Det er det, der er blevet lavet med bøger. Lukas, du kan tage det nederste. Magnus, du må vælge begge ting. Eller hvad, jeg mangler stadigvæk at lave en bue til jer. Skal vi også have en bue? Nej, jeg prøver Ja. at gå opad. Mens jeg var nede. Lyk, kan vi ikke sige, at vi tager uden bue? Ja, det er lige, det behøver vi ikke. Okay, uden bue. Hvorfor har jeg mistet nogle golden apples? Nå, så ændrer jeg giver mig bare nogle pære. Næste, jeg er i diamond. Nej, jeg kunne ikke få pisse igen. Det var 2 høj. Ja, det kommer jeg også til at gøre. Hvad gjorde I os? Så laver vi trappe. Jens, hvordan er det, man gør det der, hvor man kommer herhen, hvis man bare trykker på en knap? Det er command block. Ah. Hvor er det skilt, hvor der står to battle plan? Jeg smed lige nogle golden apples. Jeg kunne ikke lide det. Jeg var bare på samme blok. Jens, skal jeg? Hvor plukker du med din fortune pick? Jens, prøv lige at komme her. Fin hånd. Jens. Prøv lige at komme her. Skal jeg? Hvad er der? Hvad? Nej, du skal ikke ødelægge den. Åh, så ring. Hvem er det, der hele tiden giver mig de her ting? Jeg gider ikke at have det. Det er dig selv nok. Nej, men der er nogen, der kommer med sådan nogle underlige ting, så jeg ikke har brug. Jeg er snart færdig. Okay. Hvad? Lad være med at spærre mig inde. Det er bare Vi jord. er kreative. Men det er så irriterende. Gør det hele tiden. Døde Cosmo. Ja, han er ikke død. Jens. Døde du for sådan? Nu fandt jeg fandme ud af verden. Hvad? Jeg læser noget. Okay, godt. Det gode sæt. Markus' lillebror. Hedder han Gose? Nej, han hedder Lukas. Lyk, du har virkelig lavet alt for mange. Hvornår starter vi? Når jeg er færdig. Venter. Du er færdig. Venter, ikke også? Ja, Har du en undskyld. snart recorded i mere end 10 eller 15 minutter? Det ved jeg ikke.
Record. Men vi kan lave, Jeg kan lige lave et part sted. 2, hvor vi er i arenaen. Okay? Jens, Det var han YouTube-video. Jens, prøv at se. På hans kanal. Ses, YouTube. Check.